God onsdag. Klokken er kun 9. Der er nægten at hælde 9. Så tænk på det, tag til Lidl og sælge jer tomme flasker. Så skal vi lige have tømt alle de der mange. Købt nu ikke weekend endnu, men vi kan bare gøre det, for lad os gøre det nu så. Tømme de der vandflasker. Skal lige have nogle bukser på. Jeg har lige skiftet underbukser. Så lige hoppe de bukser her. Så lad os prøve, jeg må ikke løbe tør for penge. Altså på næste måned, jeg må ikke løbe tør for penge. Jeg skal have penge hele tiden til mad og cola. Så. Så. Der er lige her. Den gamle mor fik en tankfuld benzin. Men der har jeg det fint med. Så det var sådan set lige min ekstra lommepenge. Så. Min gamle mor fylder snart 80. Jeg tænkte mig at donere en kamp på benzin i gang i måneden, men det var så også snart et år siden. Men jeg synes, at det skulle være nu. Fordi min gamle mor 80, hun har så ikke tid til at gå og vente. Men min økonomi bliver bedre om 3 år, eller så 2 år. Eller 1 år. Lad os sælge de her flasker her på 3 kroner stykke. 3 flasker og 1 cola. Og så skal vi også betale et pant, så 4 flasker. 4 flasker er 1 stor cola. Det er sådan en weekend nu, så lad os bare gøre det nu. Jeg har 30-40 kroner tilbage i småpenge, så vi ser på. Jeg kan også gemme dem til i morgen, det kan jeg nok ikke. Det bliver så nødt til. Fredag morgen kommer der YouTube til, håber jeg nu. Så jeg kan købe cola næste weekend. Så kan jeg også bare købe 3 cola. Sætter de her, så køber 3 cola. Så bliver det 10 kroner eller så. Så skal jeg betale 10 kroner af de der små penge og så. Så gør det. Købe 5 cola. Så er der nok, så er der 3 cola til weekenden, og 2 kan også gøre det. Det kan være 5 i hver pose, så er der 5 i hver pose, 3 i rygsæk. Så tager noget tid, fordi jeg skal tømme de der
skal vi lige tømme et par stykker mere. Så jeg må købe noget mere cola næste måned. Jeg har 3,5 liters i min rygsæk, når jeg køber, og så 2 liters i min pose. Eller 2 liters og 2 liters og 2, så finder vi ud. Så skal vi være inde i, det var, hvad jeg står og laver her. Så Tommy. Et. 3. Så, men det bliver for mange. Jeg kan ikke stå og tømme vand her. Jeg kan også ud af døren nu her. Jeg kan stå her 20 minutter og tømme vand. Der er været 5 flasker en pose. Jeg kan også bare købe 2 cola nu, så må jeg komme afsted igen. Jeg kan ikke forstå sådan her mere nu. Jeg har det varmt. Så er det 24 kroner. Det er nok til 2 kroner, så jeg kan ikke regne om morgenen. Så må vi gøre det igen på fredag. Nej, 2 kroner er 24 kroner. Og 8, 16, 24, jamen det passer så. Der er 8, det er 5, og så er der 2 kroner. Jeg køber bare 2 kroner nu. Jeg kan ikke stå med her nu. Kroner, så åbner lappen i aften. Tøjvask næste uge, fordi så har jeg 8 bukser til 1. august. Det er hele tiden sådan fugtigt varmt i min stue. Det er ikke fordi, der er så varmt, der er sådan fugtigt, sådan fugtigt varmt. Så fugtigt varmt, som ikke vil ud. Der er sådan noget fugtigt varme døgn rundt i min drømme nu.
op. Jeg har mit liv og nok ikke så godt, men altså jeg får betalt. Jeg får betalt min regning også. Tro mig, det kan blive, at jeg er meget værre. Man drikker meget, ikke har penge til regninger så. Det bliver meget, meget værre. Så du bruger du til kolen. Så kom og skøb tre cola. Så skal jeg købe tre. Jeg har brugt cola i så mange år, min krop har vendt sig til at drikke cola, så jeg er svært ved at drikke vand. Det er ikke svært, men der mangler noget. Der mangler noget cola. Så går på kold cola. Så, lad os komme ud af. Bare så køber du 3 flasker cola, og så står der 4 flasker, så bare brug 1 flaske mere. Sælger vi 1 flaske mere.